Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Juletiden den nærmer sig, og der er altid noget traditionelt over julepynt. Der er nogle ting, vi kan huske hjemme fra vores forældre, ting, som altid har været der, og som skal blive ved med at være, som de er. Og en af de ting for mig, det er krammerhus. Krammerhus er helt enkelt syet i stof, og kan jo udvikles på rigtig mange sjove måder. Og jeg vil nu vise jer en meget enkel måde at sy krammerhus på. Lige nu sidder jeg her ved en dejlig faf symaskine, men det kunne også have været en af Husqvarna Vikings symaskiner, hvor vi så bruger det her cirkelapparat. Og det findes altså til de forskellige typer, både Husqvarna Viking og faf symaskiner. Og cirkelapparat gør det altså til en leg at få lavet de her cirkler, som krammerhuset jo trylles ud af. Lad os prøve at se, hvordan. Cirkelapparatet er simpelthen sådan en lineal, der monteres på stengpladen. Og så har den den her lille skyder, man kan sætte frem og tilbage, afhængig af, hvor stor diameteren på cirklen skal være. Og så er der den her lille nål, som skal monteres ned igennem stoffet, når det er, vi har fået indstillet størrelsen på den cirkel. Så jeg monterer den her. Den skal ned i de her huller, vi har i stengpladen. Sådan her sidder cirkelapparatet nu, og så har vi linealen her ud til venstre, og så har jeg skyderen, jeg kan trække frem og tilbage, hvor stor cirklen skal være i diameter. Det jeg vil lave nu, det skal være herud for 25 ved pilen, og det er simpelthen efter det stykke stof, jeg har klippet. Det stykke stof, jeg har klippet, er cirka 30 gange 30, og så har jeg strøget H250 på, som er den der faste fliseline, så jeg har et godt, stabilt stykke stof. Det er almindeligt bomuldstykke stof, det kan være patchworkstof, det kan være hør. Der er mange muligheder at lave krammerhus i. Det kan også være noget genbrugsstof. Så skal jeg have placeret, jeg laver lige sådan et lille pejlepunkt her, så jeg er sikker på, at jeg kan komme hele vejen rundt inde på mit stykke stof. Så der har jeg cirka min midte, og her sætter jeg så nålen ned i. Og så skal jeg ud og have ramt det lille nålehul her, så stoffet ind over, og så kigger man lige ind under her. Jeg ved ikke, om I får lov at se det med her. Nålen ned i hullet, sådan her. Og jeg tager lige en æresrunde, bare lige for at fornemme, at jeg har stof hele vejen rundt. Og i det her tilfælde vil jeg have det her kantet med skråbånd. Så nu har jeg egentlig bare brug for at få min cirkel lavet, så jeg kan se, hvor jeg skal klippe, sådan at mit skråbånd kan syes pænt rundt på. Så jeg syer bare det, jeg kalder for en æresrunde, og det er simpelthen, når jeg bare syer med lige ud hele vejen rundt. Og jeg starter bare, og så holder jeg stoffet fint og blødt her, så maskinens transport gør, at den er centreret omkring nålen, og så får jeg altså den her fine, fuldstændig jævne cirkel. Så jeg skal bare sørge for at støtte mit stof her. Man kunne også montere sit forlængerbord, det gør det endnu nemmere, at ligesom stoffet er båret af det. Og det her cirkelapparat, det passer altså til både store og små symaskiner, altså i alle prisklasser fra Pfaff og Husqvarna Viking. Så er jeg ved at være rundt. Her kommer min starttråd. Og sjovt nok, så rammer jeg fuldstændig præcist. Så skal jeg lige have nålen op. Så har vi nu en perfekt cirkel. Du kan se, her er nålehullet fra centeret, og start og slut, de rammer præcis rundt her. Så nu har jeg den at klippe efter, så jeg kan få en fin kant og sy skråbåndet på. Så jeg klipper simpelthen bare lige i syningen, holder lige ved syningen hele vejen rundt. Så har jeg min fine cirkel, og den vil jeg gerne have kantet med skråbånd. Så nu monterer jeg nålen i det samme hul, som jeg brugte, da jeg syede cirklen. Og så fordi, at jeg skal sy længere inde på cirklen,
Så flytter jeg lige den her et hak ind. Sådan der, et klik. Og så på med nålen igen. Sådan. Og så har jeg valgt et fint skråbånd her med sådan en lille indbygget blonde kant. Og så folder jeg skråbåndet omkring. Og nu skal jeg så lige flytte min nål, sådan at jeg er sikker på, at jeg rammer i kanten af skråbåndet. Og det vil sige, at jeg skal lige rykke en smule til venstre her. Det ser vist meget fornuftigt ud. Og igen skal jeg så bare koncentrere mig om at putte båndet ind på kanten. Og så styre centret af cirklen her, at jeg får kørt rundt i et fint ens runde. Og her kunne jeg også vælge at sy pyntesømme nedad. Der er jo så mange flotte motivsømme på vores symaskiner. Og det kunne være på høre med guldtråd, og det kunne være, jamen der er uendelig mange muligheder i at dekorere de her krammerhus. Så kommer jeg rundt og nærmer mig afslutningen her. Og i og med, at jeg skal have cirklen delt op, så skal de her bånd jo ikke bukkes. Så jeg klipper den bare af, så den lige præcis støder sammen med. Og sjovt nok, så passer det her også fuldstændig over for hinanden. Sådan. Så har vi en flot kantet cirkel. En fin kantet cirkel, og det er selvfølgelig også en nem måde at lave en lille dækkeserviet eller en lille juledug på denne her måde. Så skal vi have delt den op til at blive til krammerhus. Så skal vi have cirklen delt op. Og her har jeg mit center. Og så ved jeg, at jeg skal klippe lige præcis der, hvor jeg har samlet mit bånd. Og så bliver krammerhusene meget forskellige af udseende, afhængig af, hvor mange gange man deler cirklen. En halv cirkel, det giver et meget fed, åben krammerhus, så hvis det er det til pebernødderne, så er det rigtig godt. En tredjedel af en cirkel giver et lidt mere slankt krammerhus, og det er sådan, jeg kan huske dem hjemmefra. En fjerdedel, det giver et meget, meget spids krammerhus, og det kan også være rigtig elegant. Så det kan man lave lidt forskellige forsøg på, hvordan man nu synes, hvor fyldige krammerhusene skal være. Man kan enten sætte gang i sine passer og så på snedig vis få opdelt cirklen. Jeg har bare divideret cirklens omkreds med 3, og så laver jeg lige nogle punkter, for det kommer så ikke så vildt nøje, hvor ens de bliver, synes jeg ikke. Så her er så cirka en tredjedel. Og så fra midten. Sådan her. Og så klipper jeg simpelthen bare fuldstændig lige efter stregerne. Sådan. Og så er vi godt på vej til at få et fint krammerhus.
Så skal jeg lige have forberedt nogle hanke. Så har jeg lige forberedt min hanke, og i det her tilfælde har jeg valgt at bruge det samme bånd, så jeg har bare lige stukket skrubberne sammen, så det kan blive til en hank. Og så skal vi have syet kræmmerhuset sammen. Så jeg folder det bare lige her, ret mod ret. Og så syr jeg her med en trykfodsbredde. Så er kræmmerhuset sydt sammen hernede langs med, og jeg klipper lige helt ind til spidsen her. Ups, skal vi have starttråden væk, eller sluttråden væk? Helt ind her til, så sømmerummet er splittet op, og det er simpelthen for, at jeg lige kan komme til at presse det fra hinanden nu. Sådan, at jeg kan vippe det helt op hernede i spidsen. Og så bruger jeg lige sømrullen eller strygejernet lige til at få fladet sømmen godt ud her. Sådan der. Så bruger jeg lige mit pincetgreb til at få, hvad det er for en, pegefingeren helt ind i bunden her. Og så tommeltotten den på. Så jeg kan se nu her, der er rigtig meget sømmerum. Det klipper jeg lige ned, så ikke det fylder hernede i spidsen. Sådan. Og så vender vi rundt. Og så bruger jeg lige kantudstopperen til at få spidsen fin ud her. Sådan her. Den kan gå godt ned langs med. Og så er vi ved at have et fint lille krammerhus. Så skal vi have hanke på. Så skal jeg lige have markeret, hvor jeg sætter min hanke. Og de skal jo så sidde på halvvejen her i hver side. Så jeg folder lige her med sømmen og midt for her på krammerhuset. Og så lige laver en markering her indvendigt i hver side, hvor hanken skal syes fast. Herinde. Sådan der. Og så skal jeg simpelthen lige have hæftet hanken fast. Kører jeg bare i den samme søm der i begge sider. Så her har jeg markeringen, og så lægger jeg bare lige skrubberne henover. Og så rammer den stikning, vi syet skrubberne på i starten. Bare lige et par gange frem og tilbage, det er nok. Og det samme her i den anden side. Pas på ikke at få snoet hanken. Så er vi ved at være i mål. Jeg kan mærke, at jeg mangler én ting, men den får I ikke at se her. Og det er simpelthen verdens bedste pebernødder, som kun min mor kan bage dem. Men sådan har vi det vist alle sammen med julen. Der er bare nogle ting, der ikke skal laves om på. Sådan her. Så er der et fint lille krammerhus, som inviterer til leg og alle mulige sjove materialer. Det kunne være små, fine knapper på. Og her er hjerteknapperne. Der kunne være et sygt små knapper på. Så gør man det her, inden man lukker knap, eller hvad hedder det, lukker krammerhuset, så kan man dekorere for eksempel med knapper. Der findes også julemotiver med snemænd og alt muligt andet. Mange fine blonder. Mulighederne er uendelige. Rigtig god fornøjelse.